gør vi sådan, at mig og Franka holder den her. Så skal du sætte et par klistermærker på, og så tager vi et billede af det, sådan, så du kan huske det. Og så skal du tage klistermærkerne af igen, okay? Og så skal mig og Franka se, om vi kan lave det, som du har lavet. Må jeg kigge? Nej, jeg kigger ikke. Undskyld. Og du må ikke spise dem, Franka. Er du klar, Cleo? Nej. Nå. Det skal ikke være alt for mange ting, vel? Så bliver det alt for mange. Ja. Jeg er jo kun... Nej, det må jeg ikke sige. Jeg skal lige det sige. Mamma. Jeg mangler lige... denne her. Det er smart, du lige siger denne her, så jeg ikke ved, hvad det er for noget, du har taget. Okay, nu har jeg taget billeder. Okay, så skal du tage alle klistermærkerne af. Ej, så venter du. Du må kigge! Okay, forklar mig noget. Må jeg sige, at alle de slags klistermærker er af? Ja, men... Jeg skal jo stadig finde ud af, hvordan de skal sidde i forhold til hinanden. Der er en seng. Ja. Og hvor skal jeg sætte sengen? I den der. Det kan jeg jo ikke se. Det kan jeg jo ikke gætte. Du må ikke pege. Så skal du forklare et eller andet. I den side. Ja, Omi! Det er vist også i den side, som fuglen kigger på. Måske der er sådan en lille fugl. I den side, som fuglen kigger på. Jeg må ikke kigge! Batteriet er gået ud. Så vi gør det på et andet tidspunkt. Så kan du heller ikke huske den, når vi gør det på et andet tidspunkt, tror du? Jo, jeg tror ikke, at du kan huske det. Du kan huske det stadig? Okay, nu prøver jeg at lave den. Jeg har lavet en af dem her, og så har jeg taget et billede af den måde, jeg har sat det på. Skal du se. Skal vi lige finde den? Den der. Så sådan her har jeg lavet. Og nu skal du kigge på det her billede, Franka. Og så skal du fortælle mig. Kan du holde telefonen? Så skal du prøve at fortælle mig. Småkærne. Ja, småkærne. Hvor skal jeg sætte småkærne? Kan du forklare det uden at pege? Du må ikke kigge herover. Så sidder du der. Så får jeg småkærne, og så skal du forklare mig, hvor de skal være henne. Prøv at kigge på billedet der. Hvad skal jeg sætte på? Øjeblik, Bjørn. Hvad er det noget? Der. Hvorhenne? Kan du fortælle noget om, hvor det er henne? Der inde i ovnen. Inde i ovnen? Og... Inde i ovnen, der skal jeg sætte hvad for noget? Småkager. Småkager. Okay, hvordan ser småkagerne ud, jeg skal sætte derinde? Må jeg lige kigge på klistermærkerne? Og du må ikke pege. Du skal prøve at forklare mig det. Det der. Er det de der småkager, der skal være inde, yeah, inde i ovnen? Der er jo mange forskellige slags her. Den her. Okay, prøv at vente lidt mere. Du må ikke pege, vel? Du skal forklare det sådan, så jeg kan gætte det. Den her. Er det nogle flade småkager på en plade? Ja. Yeah. Okay, så sætter jeg de flade småkager på en plade. Og hvor var det, de skulle være? På ovnen. Inde i ovnen, okay. På ovnen eller inde i ovnen? Ind i ovnen. Okay. Hvad skal jeg mere sætte på? Hvad er der mere på billedet, som jeg mangler? Stole. Hvor mange stole skal jeg bruge? To. To stole. Okay. En stol. Oh, den er der. Og to stole. Og hvor skal stolene være henne? Du må ikke pege. Du skal prøve at forklare mig det. Ja, der. Men prøv at forklare mig, det skal de stå ind i oven på køleskabet? Nej. Skal de stå oven på håndvasken? Nej. Hvor skal de så stå henne? Prøv at forklare mig det. På bordet. På bordet. Oven på bordet skal stolene stå. Ikke ovenpå. Skal de ikke stå oven på bordet? Hvor skal de så stå? Sådan. Stolene skal ikke stå oven på bordet, de skal stå nede på bordet. Nedenunder bordet. Sådan der. Nu er det nedenunder bordet. Ikke der. Ikke der? Her.
der og der. Er det sådan ude, er det ude ved siden af bordene? Ja. Ja, okay. Den ene står. Den anden står. Hvad skal jeg så og mere? Og en pige. Og en pige. Stå. Jeg skal finde en pige. Mm. Er det hende her? Nej. Kan du forklare lidt om, hvordan pigen ser ud? Så jeg ved, hvad for en pige der er, jeg skal hun vælge. Er, hun er gul. Hun har gennemsigtet hår. Ja. Og en lille tøj på. En lille tøj på, men det er ikke, hun har ikke gennemsigtet. Er det hende her? Ja. Og hvor skal hun sidde henne? På stolen? Okay. Sådan der. Er der mere, jeg skal have på min her? Et glas mælk. Et glas mælk? Fundet. Hvor skal jeg sætte et glas mælk henne? På bordet. På bordet? På køkkenbordet? Nej. Nå? På det, der piser. Der, hvor pigen sidder? På spisebordet? Ved pigen? Okay. Ser det rigtigt ud? Ja. Det gør. Okay. Der er en del. Ja. Så, skal vi se, at jeg er færdig? Du er ikke færdig. Du mangler den. Jamen, det er ikke sikkert, at alle sammen skulle på, hvad? Vi kan prøve at lægge den, skal se, så gør vi sådan her. Så lægger vi dem, så kan vi lige se, hvad der er ens, og hvad der er forskelligt. Vi mangler den der røvrundt. Hvad for en mangler vi? Røvrundt. Nå ja, den der røvrundt ting, sådan en køkkenmaskine. Nå, det er rigtigt, det var den, du sagde, jeg manglede. Vil du sætte den på det rigtige sted? Der, hvor jeg manglede den? Her. Ja, oven på køkkenbordet. Den står her på køkkenbordet, ved siden af køleskabet og ved siden af ovnen. Mellem ovnen og køleskabet, der står der den der. Der står den der foodprocessor, eller hvad er det? En kø? Det er ligesom vores rørmaskine, er det ikke? Ja. Er der andet, jeg mangler fra billedet? Nej. Jo, jeg kan lige se noget. På den der stol, der sidder der altså ikke nogen. Men jeg har sat en dreng der. Det kan jeg lige fjerne ham? Ja. Sådan. Jeg kan faktisk også se noget andet, der er forskelligt. På det her bord, der står der et glas med kager. Men det gør der ikke på mit bord. Nej, den er ikke på billedet. Men der er noget. Prøv at komme og se herover. Jeg har stillet mit glas hernede ved pigen. Men prøv at se. Der står faktisk to glas. Og de står nede ved den tomme stol. Kan du lige hjælpe mig med det? Ja, jeg ved ikke. Det er lidt mærkeligt. Kan du sætte de to glas nede ved den tomme stol? Bare så træt. Nå, okay. Du behøver ikke. Det kommer, hvis du har lyst. Der er flere videoer om klistermærksættene. Se dem her.